Halløj, halløj, halløj. Svik her, velkommen endnu en gang ind i Bloxburg. Yes. Hvor der ikke er sket en meter i mit hus siden sidste gang. Det er bare... Jeg burde seriøst komme lidt videre. Ikke fordi der mangler så meget, men der er stadigvæk... Der kunne godt lige være lidt... nogle detaljer, der godt kunne lige være lidt federe. Nej, det var ikke det, vi skulle. Det var den her. Kan vi eventuelt få den åben sådan der? Sådan det, vi skal have lidt lys ind. Ja, det er det, vi skal. Men det er, er efterårsferie. Ja, når du ser den her, det er efterårsferie. Faktisk optager den også, når det er efterårsferie. Og det med efterårsferie, det er sådan mega fedt jo. Det er mega fedt at efterårsferie. Det betyder bare også, at jeg skal lige om øjeblik, skal jeg lige en lille tur ned i en by et sted i Europa. Sammen med fru Svig og Magnus. Og det bliver mega godt, men det betyder også, at jeg har en lille smule travlt med at få lavet videoer til den her uge her. Og derfor skal vi have gensyn med en, vi har kigget på før, fordi han har lavet et nyt hus. Og nu, hvor det er efterårsferie, så er det også sådan lidt... Det er også der, hvor det er Halloween-tid. Og jeg har ikke noget at få pyntet mit hus op, men noget som helst Halloween. Men det, der er vist kommet en opdatering, har du noget med noget Halloween? Og noget af det er blevet lovet, at det kan vi se i det hus, vi skal kigge på i dag. Vi skal også kigge på Super Lukas' hus. Han bor faktisk lige ved siden af mig næsten, så jeg tager ikke nogen bil i dag. Jeg løber bare derover, men jeg skal lige sikre mig, at han nu er klar, om han har sovet, om han har fået noget at spise. Åh, det kunne være, at vi lige skulle spise noget mere mad, for da jeg lukkede på, var jeg sulten. Og det er skidt at være sulten. Vi tager lige, jeg har ingen idé om, hvad det er. Jeg kan ikke huske det. Maroni eller andet. Nu er jeg i hvert fald ikke sulten. Det er helt sikkert. Men vi løber over til ham, og så skal vi se, hvad han har fundet på, fordi det skulle være mega fedt. Han har lovet mig, det er mega fedt, så vi kan bare glæde os. Så jeg får lige styr på det, og så ses vi om et øjeblik. Okay, vi skal bare lige... Nassim, han løber rundt, han har givet mig $1. Tak for det, Nassim, det var mega pænt. Eller, du holder altså lige, så jeg næsten ikke kan komme ud. Vi skal bare herover. Det er herover, vi skal... Jeg ved ikke, om det er Elvis, eller om det er Super Lukas, der står derude i det der gule tøj der. Hey, halløj, hey, hey. Hej. Det er allerede uhyggeligt her. Det er monster uhyggeligt, mand. Slap dog helt af. Sådan der, det ser vildt godt ud. Jeg kan overhovedet ikke huske dit hus fra sidst, men det var dig, der havde det mega lange køkkenbord, hvis det er, at det er verdens længste køkkenbord. Hvor ser det mega fedt ud, det her. Det vil jeg sige. Ja. Det ser altså virkelig fedt ud. Og jeg beklager, at der er lidt larm i baggrunden hos superlukas.dk, fordi han er ikke YouTuber, så han har ikke lydisoleret rum og alt muligt andet, ligesom vi andre, vi har. Så sådan er det bare. Men det er okay. Skal vi se på tingene? Har du sørget for, at jeg kan få lov til at komme ind og åbne nogle døre, eller hvad? Ja! Edderkop! Ja. Den første gang, jeg så den, det var dejligt. Har du givet mig gæsteadgang? Sådan. Ja. Super. Tak. Jamen, du kan gå forrest, fordi det er ligesom dit hus, så jeg har ingen... Men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide huset også. Det ser mega fedt ud. Så er der lige... Der er mere... Så har jeg lige en lille forhave. Ja, det ser da monster godt ud, det her. Jeg er kæmpe fan allerede nu. Vi er ikke engang kommet ind i huset. Allerede nu er jeg mega fan. Det... Og så, når man kommer ind... Ja. Så har man... Så vi skal også luk. Vi skal ikke have en nazim mand. Så er der alt nogle knær, man kan hænge sin jakke. Ja. Jeg har ikke taget jakke på, fordi der var så kort, så jeg tænkte, det går nok. Okay, jeg skal ikke give dig nogen som helst. Jeg har nogle billeder, som jeg ikke lige har sat på nu. Ja. Men hvad skal vi ellers? Det ser vildt godt ud. Jeg er stor fan indtil videre. Ja, så har vi bordet. Ikke lige så langt som sidst, men... Nej. Det er lidt mindre køkken, du har lavet denne gang, men det synes jeg faktisk er okay. Det er måske lidt mere praktisk. Der er masser af komfurplads herover og frityre til det usunde. Og så er der lille køkkenbordsplads. Der er måske er det lige småt nok i virkeligheden denne gang. Der er ikke meget plads at lave mad på her, hva'? Nej, men jeg kan ikke bruge så meget plads her. Nej, det skal man ikke. Og så er der spisebord, og så er der lille fly. Så kan jeg lige sidde her, og så kunne du, skal vi se en gang together... Så kunne jeg sidde her, mens du og spille musik, mens du sad og spiste noget mad. Ja, det kunne være meget cool, hvis du lige havde sådan en kæmpe musikstjerne som mig, til at sidde og lave spille for dig. Herovre, så kan man lige se nu. Det kan jeg rigtig godt lide faktisk, det her. Og det kan jeg også i virkeligheden med sådan nogle huse, hvor det er, at man har lavet sådan højt til loftet rum, og man kan stå og kigge ned. Det ser mega godt ud. Det ser vildt godt ud.
herovre så har vi sådan en lille ministue, hvor man kan sidde og hygge. Åh, nice. Nå, det var ikke det, vi skulle sætte der. Sådan der. Så man sidder og kigger på pejsen, eller det fjernsyn, du har hængt op over. Okay, fedest. Fedest. Det ser rigtig godt ud, og så kan vi se edderkopperne der derude, og Kasper Spøgelse, eller hvad den hedder, der står dernede. Fedt. Og så er jeg i min baghave. Din baghave, skal vi ud i baghaven? Okay. Der er ikke så meget lyser. Der er rimelig magt, men jeg kan se noget, der ligner en trampolin. Ja. Ja. Og et gyngestativ og en klattervæg. Okay. Og jeg er rimelig skarp til at klatre. Kan du se det? Uhoho! Ja. Og hoppe ned igen. Så jeg havde rigtig tænkt mig at lave en pool her, så man kunne kravle op og hoppe ned. Så i det. Det var ikke mig, der gjorde noget ved dit sandslot. Det var det så... Det. Svig, altså. Og så herover. Ja, ja. Svig? Ja. Så kan man tænde. Åh. Oh. Nå, der er du hovedafbryderen til det hele der. Okay. Ja. Ja. Bare løb du fra i forvejen. Der er ikke noget at se her. Ja. Skynd dig at lukke døren. Åh. Oh. Nej. Vi nåede det. Ah. Ja. Herover så er man et meget, meget lille værelse. Ja, det er meget lille værelse. Er det dit værelse, eller hvad? Nej. Nej, man kan næsten ikke engang åbne skufferne. Nej, men det er sådan cirka sådan mit rigtige værelse ud. Vi skal have noget andet billede, sådan der. Du har ikke noget billede op på. Nu har du et billede. Det ser godt ud, det der. Nå, så herinde så har man det dejlige badeværelse. Det er sådan en træluk, din jacuzzi har. Hvorfor har min ikke det? Mm-hmm. Og så kan man lige tænde herop. Turn on. Yes. Det ser helt vildt godt ud med det blå lys fra skærmen. Og det ser mega godt ud, det her, Super Lukas. Det gør det altså. Men vi skal ikke bade nu. Herude, så har jeg en altan. Rigtigt ville jeg have lavet om til et værelse. Ja. Men de andre rum var for små til at kunne være et badeværelse. Nå, okay. Okay, men det er da også meget fedt med en altan. Så kan man, når man har været i bad, så kan man sidde herude på en god varm sommerdag og lufttør herude. Eller hvis man nu ligger herude og tager sol og sveder helt vildt, så kan man lige hoppe ind og lige blive kølet ned ind i jacuzzien herinde. Det er da mega godt tænkt. Og så herinde, så er mit værelse. Ja. Og det er dit værelse, okay. Gamer setup. Du har simpelthen bare det hele herinde, det kan jeg godt se. Du har gamer setup, du har en kæmpe seng, du har noget tøj, du har mega fjernsyn, kæmpe højtaler. Jeg har en terrasse. Og din egen lille terrasse. Der mangler du altså lige noget at sidde på, tænker jeg. Ja. Ja. Det mangler. Ja, men det ser, men ellers er det mega, jeg er stor fan. Det var ikke den der, vi skulle, det var den der syg, sådan der. Og så hvis vi går, ja nu. Okay, det er her, vi kommer ind. Jeg er rolig nu. Så kommer vi. Det her lille hyggerum. Okay, hvad er det, du har stående der? Det er salat. Okay, jaks. Det skal jeg ikke have. Jeg skal ikke have noget salat. Aldrig. Og så herinde, så har jeg min lille garage. Hvor er det fedt lavet, mand. Og så garagen er lige her. Fedest. Og der har du limo. Yes. Jeg er ikke lige færdig med at få min... Og en fed lille sportsbil her. Nice. Og så har du godt nok mange cykler, mand. Er du sindssyg? Ja. Er du glad for at cykle, eller hvad? Ja. Lidt. Okay. Ja. Men tit så bruger jeg min Porsche der. Ja, hvad for en bil der. Okay, det er en Porsche, det her? Det tror jeg da. Ja, det kan vi bare. Det kan vi godt sige. Vi kan godt sige, det er en Porsche. Jeg har ingen idé om, hvad det skal forestille. Jeg tror ikke, det skal forestille noget på den måde. Men vi kan godt sige, det er en Porsche. Okay. Nice. Hvorfor har du vasket tøj henne? Har du et rum til det? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke lavet. Ikke noget vaskeri. Er der flere rum, vi skal se? Nej, men der er noget ved garagen, faktisk. Okay, så det skal vi lige se så. Automatisk. Det kender jeg, det har jeg også. Det har jeg også i min... Det ser altså godt ud, det der, og lys og alt det der. Jeg er virkelig stor fan. Det er lidt irriterende, at vi altid filmer. Altså, jeg synes, hver gang jeg skal lave blogspøk-videoer, så er det ligesom om, at så skal det bare være nat. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det. Men lige her, der passer det altså rigtig godt, når det nu er en uhyggelig Halloween-udgave. Så har jeg den her meget, meget dyre gravsten,
hvor der står uff. Uff? Okay, hvem er uff? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er min onkels storebror onkel. Nå, og der er også en, der hedder Rip. Og Scarecrow, så kan vi sidde her. Nå, men ved I hvad, venner? Jeg synes faktisk, det er lykkedes for dig at lave et monsterfedt hus. Til dig, der har kigget med derude, smad og like-knappen, hvis I også synes, at Super Lucas' nye hus er sindssygt fedt. Og også, hvis I synes, at hans Halloween-udsmykning er virkelig, virkelig god og måske lidt uhyggelig. Og Super Lucas, tusind tak, fordi vi må se dit hus igen. Og med det, så vil jeg sådan set bare ønske alle en mega fed dag. Pas godt på jer selv, og så ses vi. Hej! Hej!